sige, altså når man er medlem af praktiserende dyrlæges arbejdsgiverforening, og har man, du ved, nogle spørgsmål, du ved, til det, og så drive praksis, jamen så kan man sige, så ringer man naturligvis til foreningen, altså så er vi naturligvis behjælpelige. Hvad det hedder, det er jo det, man betaler for, og det er jo derfor, vi er her, kan man sige. Hej og velkommen til Succes i Veterinær Praksis podcast nummer 5. Jeg har et rigtig spændende interview til dig i dag, for jeg har nemlig ringet og snakket med Annette Willum Pedersen fra Dyrlægeforeningen. Og hun sidder nemlig som kontakt for PDA, og det er hende, der svarer på alle de samme spørgsmål, der kan være, når man skal starte en virksomhed og starte sin egen dyrlægepraksis. Så hun er den helt rigtige til at svare på den her type af spørgsmål, og vi går igennem flere af de interessante emner her, og mange af de spørgsmål, som hun svarer på hver dag. Der er mange ting, vi går igennem, og der er mange detaljer at holde øje med, og jeg har så prøvet at samle alle noterne sådan i stikordsform over på hjemmesiden, så du behøver ikke at tage noter undervejs, slet ikke hvis du er ude og køre bil, det vil jeg ikke anbefale, men du kan se det på hjemmesiden, når du får muligheden, og det er på sivp.dk/5, eller et femtal. Og der har jeg så samlet alle noterne fra interviewet her, og der er også links til, hvor du kan få fat i Annette og læse om andre ting. Blandt andet snakker vi også om, hvordan man får et praksisnummer, og det gør du over hos Fødevarestyrelsen. Og der er en vejledning til, hvordan du gør det, og det er også på hjemmesiden, og det er altså sivp.dk. Men uden yderligere snak, så lad os springe ind i interviewet her, og så er jeg tilbage igen efter interviewet med lidt flere detaljer. Ja, men altså, hvis vi bare skal lægge ud, kan man sige, altså som det første, hvis man ringer til mig og så siger, at man påtænker at starte op som selvstændig dyrlæge, så vil jeg altid anbefale, at man har nogle års anciennitet som dyrlæge for praksis, fordi så er man lidt bedre rustet, end hvis man kommer, hvad skal man sige, fra medicinalindustrien eller fra et slagteri eller direkte fra skolen af. Ja. Så kender man til de, du ved, problemstillinger, at man bliver mødt med derude, og det er godt at vide, hvordan man takler en utilfreds, du ved, klient eller en eller anden, der vil presse en til noget, hvad det hedder, altså, man har lidt mere hår på brystet til at starte op på, hvis man ved, hvad det er, man er overbevåget. Ja. Men nu nævner du så, at det er mere sådan noget kommunikation og sådan noget klienthåndtering. Hvad med den faglige side af det? Det må vel også være en del af det, eller hvad? Nej, det er også helt klart, du ved, hvad det hedder, den faglige side, at man har en idé om, hvad der er fagligt, altså hvad det er fagligt korrekt, og hvad der ikke er. Ikke fordi, altså, det ved man selvfølgelig også, når man kommer, du ved, fra skolen af, men man kan jo altid blive mødt af et eller andet, en eller anden, der kommer ind og så siger, kan jeg ikke, du ved, få min hund halekuperet, eller et eller andet, ikke, for at så give et eksempel. Og så er det altid godt at vide, du ved, at man så siger, jamen det vil ikke være, du ved, etisk korrekt, du ved, at de er de grunde, og sådan er det altså, hvis I ikke kan acceptere det, jamen så er det ikke mig. Der skal være jeres dyrlæge. Ja, men det kan jeg godt følge dig. Ja. Ja. Så sådan er det, og man kan sige, jamen, altså har man været i praksis, så ved man også, du ved, kender man også til EDB-systemerne. Hvad vil være optimalt, du ved, for mig, når jeg har prøvet det her system, og jeg har måske været et andet sted og prøvet et andet system, og jeg kan bedre, du ved, synes egentlig, det fungerer bedre med det her system, og det er egentlig det, der vil passe mig bedst. Altså, der er rigtig, rigtig mange ting, der er nemmere, når man har anxietet. Og derudover kan man selvfølgelig sige, når man starter op som selvstændig, så er det også meget, meget vigtigt at have styr på sine forsikringer. Man kan sige, at hvis man har ansatte, så er det jo lovpligtigt, at man skal tegne en arbejdsskadeforsikring på ansatte. Og hvis man driver sit selskab som et kapitalselskab, så er det også lovpligtigt, at man skal tegne arbejdsskadeforsikringer på sig selv, fordi man så teknisk set er ansat i lovens forstand. Ja, så man er ansat hos sig selv i virkeligheden. Ja, nemlig. Men altså, driver man en enmandspraksis eller et interessentskab, så er det jo personligt eget selskab, og så skal man i princippet, så er det ikke lovpligtigt, at man skal tegne arbejdsskadeforsikringer på sig selv. Men det er noget, at jeg anbefaler kraftigt, at man overvejer, specielt, altså, at
der er skader inden for alle dyrearter. Man kan sige specielt produktionsdyrene og heste. Der ser vi flere skader, end man gør på smådyr. Men altså, smådyrene kommer der også flere du ved, skader på. Bidskader, der udvikler sig på en uheldig måde, så man er ude af praksis i længere tid, ikke? Før det er muligt at komme tilbage igen. Så derfor, jeg anbefaler altid, at man kraftigt overvejer at tegne den, selvom at man ikke skal. Ja. Hvad så med sådan en forsikring i forhold til, hvis der kommer klagesager og behandlingsfejl og sådan noget? Ja, og det er så det næste, kan man sige, hvad det hedder, produkt- og erhvervsansvarsforsikringen. Det er jo ikke lovpligtigt som selvstændig at tegne sådan en. Man kan sige, hvis man har ansatte, jamen så har man jo et arbejdsgiveransvar i henhold til danske lov, som man ikke kan løbe fra. Så man kan sige, uanset om man har en forsikring, der dækker ens fejl eller ej, så kommer man... så kan man ikke sige, at jeg skal ikke hæfte for skaden, fordi jeg har ikke nogen forsikring. Sådan er det jo ikke. Man hæfter altid for det. Og så er det jo godt at have en forsikring. Så hvis man er medlem af praktiserende dyrlægers arbejdsgiverforening, så siger foreningens vedtægter, at man skal melde sig ind. Hestedyrlægerne må sig selv om det, men produktionsdyrene og smådyrsdyrlægerne, de skal være med i vores obligatoriske forsikringsordning, hvor arbejdsskadesforsikringen ligger, og så også produkter og erhvervsansvar. Okay, så der er sådan en samlet pakke der, man i virkeligheden får serveret lidt? Ja, men man skal selvfølgelig betale for den, men man kan sige, at det er en del af medlemskontingentet, at vi bruger nogle penge, du ved, på at have en forsikringsmaler på, som skal forhandle en god forsikringsaftale til os. Så det er meget, meget vigtigt for os, at vi har top-tunede forsikringer, altså nogle rigtig gode forsikringer, også til fornuftige penge. Ja. Så jeg sad sådan og tænkte lidt over, hvad jeg ellers sådan skulle snakke med dig om. Det ved du i virkeligheden bedre, end jeg gør, fordi du får alle spørgsmålene. Men sådan nogle lavpraktiske ting som moms og registrering af virksomhed hos Selskabsstyrelsen og sådan noget. Hvordan... Altså man kan sige, det er jo så det næste, at jeg altid siger, at selvfølgelig skal man have en kontakt til skat, så man kan få et CVR-nummer. CVR-nummeret er jo selskabernes CPR-nummer, du ved, på os personer, kan man sige. Så det skal man jo ikke. Ja. Og det er jo også momsafregningsnummeret. Og jeg anbefaler altid, at man, du ved, fra start af, har godt styr altså på regnskaberne. Så det vil sige, at man laver sig nogle overvejelser, om man selv skal på et regnskabskursus, så man kan lave det basale regnskab, altså før at revisoren eventuelt tager over. Eller der er jo også mange selvstændige bogholdere, der tager rundt om. Det kunne være relevant for en. Men ellers kan man jo sige, at veterinærsygeplejerskerne, det er jo en del af deres uddannelse. De bliver uddannet i kontor og regnskab. Så de vil som udgangspunkt kunne tage altså det der dagligdagskontering. Og så kan man jo overveje, hvornår man vil have revisoren på. Og man kan sige... mange, der vil ud og være selvstændige. Det er det, jeg hører, at lokalt, der bliver der faktisk udbudt nogle gode iværksætterkurser, som dem, der har været på det, siger, det egentlig har været godt at få sådan en all-round, du ved, gennemgang af, hvad vil det sige at være selvstændig, du ved, fra A til Z. Det er gratis kurser, plus at det giver nogle rigtig gode lokale kontakter, nogle, man kan spare med efterfølgende, og det er der mange, at der har været rigtig glad for. Så det er altså en fordel sådan at tænke lidt ud over vores egen branche, altså man tænker sådan mere iværksætter selvstændig, ja, altså mere bredt forstand. Ja, det er blandt andet altså sådan noget, du ved, på markedsføring, at der kan man jo godt spare med andre brancher, hvor man kan sige, at det er måske små tiltag, at de har fået rigtig god respons på, som man også vil kunne overveje at gøre brug af inden for dyrlægebranchen, eller hvis der bare bliver lavet et eller andet lokalt, man så er en del af, kan man sige, hvor man måske giver, du ved, nogle procenter på noget fod eller noget andet, så man bare får kunder i butikken, og det kan se her vi, og du ved, det kan vi, og hej med jer, ikke? Altså. Ja. Ja. Jeg kunne forestille mig, at det kunne godt gå hen og blive ret dyrt med sådan en revisor. Der er vel nogle krav for, hvis man har en eller anden vis omsætning, så skal man have en, er det ikke det? Eller ligger de i selskabsformerne? Nej,
Altså, hvad det hedder, du skal jo aflevere et regnskab, hvad det hedder, når du er kapitalselskab, men når du er, hvad det hedder, personligt ejet, hvad det hedder, selskab, jamen så kan man sige, så skal du jo stadigvæk over for skat kunne dokumentere, hvad din indtjening og sådan noget har været, så der bliver jo også lavet regnskaber, men selvfølgelig ikke på det samme niveau, som når, oftest i hvert fald, som når du er kapitalselskab. Altså, du skal ikke aflevere et regnskab til Erhvervsselskabsstyrelsen, med mindre at du er et kapitalselskab. Altså, nej, okay. Ja. Ja. Men altså, de fleste derude har revisor på, og der er også mange, nu er det jo bare det, jeg hører, kan man sige, det kan jeg jo ikke anbefale, men det er det, jeg hører. Der er nogen, der siger, at det er så at have, du ved, et velrenommeret hvad det hedder, revisionsselskab på. Det letter også mange gange, hvis skat lige pludselig er utilfreds med noget, så har man lettere ved, samtaler med skat og kunne dokumentere, hvad det er, man vil igennem med, hvis man bruger, du ved, nogle velrenommerede revisionsselskaber. Ja, så skat de på forhånd har lidt en idé om, at det selskab, de plejer at gøre det ordentligt. Ja. Det er i hvert fald det, de siger, at hvis skat ved, lige pludselig har et eller andet vågne øje på dem, så er det simpelthen lettere at argumentere for sin sag, når man har et velrenommeret revisionsselskab i ryggen. Ja. Hvor meget snakker I? Men som sagt, altså det er, hvad jeg hører altså fra medlemmerne. Og det kan sagtens være, at der er nogle af mine medlemmer, jeg ikke har snakket med, der vil sige, at det fungerede også fint nok med mig, med ham her, den lille lokale. Der var ikke noget. Og det kan jo selvfølgelig også godt være, men det er det, jeg hører derude, og jeg har hørt det fra flere. Ja, ja, men man kan jo sige, hvis der er styr på bogføringen og orden i regnskaberne, så burde der vel ikke være nogen problemer, uanset hvem der så har lavet dem, kan man sige. Nej, det gjorde der ikke. Altså, bestemt ikke. Men det er bare vigtigt ikke at komme bagud altså med sine regnskaber. Det er vigtigt at få afregnet moms med videre til tiden, fordi ellers er det jo nogle meget, meget store, du ved, bøder og skat, de udskriver. Så den skal altså bare ligge i skabet. Ja. Det kan ikke betale sig at bruge tid på det. Nej, og det er også dumme penge at give ud, jo. Ja, det er det. Men det er 4 gange om året, ikke, når man starter ud? Jo, meget bekendt bliver der afregnet moms kvartalsvist, ikke? Ja. Okay. Ja. Hvor meget snakker I om betalingspolitik? Altså rådgiver du selvstændige, der starter i, hvordan man afregner med klienter og sådan noget, eller det er sådan lidt op til folk selv? Ja, altså det eneste jeg siger, det er bare, at det jeg hører fra mine medlemmer, det er, og det kan du også se, hvis du træder ind i en human tandlæge, så står der, du ved, et skilt på disken, hvor der står kontantbetaling, ikke? At det gør der hos rigtig mange erhvervsdrivende, fordi at hvis man ikke sørger for at få kontantbetaling, altså afregnet med det samme, så siger de, at så kan de i princippet bruge mere tid på at være og så drive en kassovirksomhed, en dyrlægepraksis. Dermed ikke være sagt, at man ikke kan få en faktura med hjem. Det er der nok nogen af de gode kunder, der kan. Men som udgangspunkt, det jeg hører fra medlemmerne, det er, at det er kontantbetaling. Og man kan betale på MobilePay, og man kan betale med dankort, og selvfølgelig, du ved, kontantbetaling, alt kan næsten lade sig gøre, ikke? Jo, ja, fordi det er svært efterhånden at finde en god undskyldning, kan man sige, andet end hvis dyrene lige ved at dø i hænderne på. Men jeg hører jo stadigvæk den der med, du ved, der er nogen, der, du ved, ringer fortvivlet ind, og nu stod der en kunde, du ved, som de ikke kendte i forvejen, der var kommet ind, så står de og klapper sig på baglommen, jeg skal lige ud i bilen, du ved, og hente, men det hedder punkt, og så tager de Fido under armen, og så ser de dem ikke mere, vel? Nej, det er jo også træls. Ja, det er det. Ja. Sådan en... Så det snakker vi om, og det er jo også vigtigt, kan man sige, hvis man skal lave en eller anden større ting, at man så kan dokumentere, at kunden eller klienten er oplyst om, jamen det er det, vi har aftalt, jeg skal lave. Du er oplyst om, at de er de risici, og hermed, du ved, skriver du nu under på, at du også er oplyst om, hvad prisen er. Så man ikke efterfølgende skal til at så stå og dokumentere, så diskutere med dem om den pris, man nu får en faktura på, det er også for det, der var aftalt. Så hvis altså nogen, de gør det konsekvent altid, at klienten skriver under på, hvad der man har aftalt, og hvilken pris man har aftalt, og nogen gør det kun på de større ting.
Ja, fordi det er jo meget, det er en meget stor og klassisk ting, både i England og USA og andre steder, at man laver sådan nogle consent forms, hvor man af juridiske årsager skal skrive under på, hvad det er, man går ind til, og kan risikere at blive sagsøgt og sådan noget. Og det er ikke mit indtryk, at det sker så meget i Danmark, men det kan så alligevel have en vis fordel. Nej, altså man kan sige, altså... Hvad det hedder, nogle steder, jeg tror, hvis du kommer på de rigtig, rigtig store, dyrehospitaler, ikke fordi, der siger de, at der får man konsekvent altid, måske, noget, man skal skrive under på, hvor at det, jeg har på fornemmelsen, der er mest gængs, det er, at de fleste gør det nok kun på de større ting, men det vinder mere og mere indpas derude, at det bliver, altså også på mindre og mindre aftalte ting. Ja. Så jeg havde lige en sidste lavpraktisk ting. Så skal man jo også have et praksisnummer. Ja, det skal man, og det får man jo hos Fødevarestyrelsen. Ja. Så ja, det er korrekt. Man skal have et praksisnummer for at starte op. Man kan sige, at autorisationsnummer må man jo udskrive medicin på, men man skal også have et praksisnummer for at starte som selvstændig. Og som sagt, der tager man bare en kontakt til Fødevarestyrelsen, og så får man tildelt et praksisnummer. Okay. Altså, og tager kontakt. Har de sådan en form, man skal udfylde, eller ved du, hvordan det foregår? Nej, jeg ved ikke lavpraktisk, hvordan det foregår. Men jeg kunne... helt klart, det ville ligne dem dårligt, hvis der ikke var en eller anden formular, man skulle. Ja. Og, men jeg skriver en, jeg skriver noget tekst til det her interview også, og så skal jeg nok finde ud af det. Så kommer det til at ligge på hjemmesiden i hvert fald. Så bliver det sådan ført til protokols der. Ja, umiddelbart kunne jeg forestille mig, hvis man går ind på Fødevarestyrelsens hjemmeside, så kunne jeg forestille mig, at blanketten ville ligge der i en PDF. Ja, all right. Men jeg har ikke tjekket det. Nej, men jeg finder ud af det. Så er der de der forskellige selskabsformer, ikke? Det er formentlig ikke almindeligt, at man starter som et aktieselskab, men man kan da i hvert fald være sådan noget anpartsselskaber, og man kan vel også være enkeltmandsvirksomhed og sådan noget. Hvad er almindeligt at gøre? Det er meget, meget forskelligt, hvad det er, de kører i derude. Men man kan sige, at man lige ved enmandspraksis, så ser man oftest dem, starte op som et personligt eget selskab. Men ja, som sådan, så kan man sige, så rådgiver jeg ikke i, hvilken selskabsform, der er optimale for den enkelte. Der siger jeg, at der skal de have en revisor ind over, eventuelt en advokat, oftest en revisor. Fordi at der skal man jo meget, meget ned i materien, kan man sige. Jamen, altså, hvad forventer du af indtjening, og hvordan er det at en sund virksomhed, og afhængig af, hvilken revisor man snakker med, så vil den ene anbefale måske den pågældende at være et personligt eget selskab, fordi der er de og de skattefordele, og en anden vil anbefale, at man måske har et kapitalselskab, fordi der er de og de skattefordele. Så det er meget forskelligt. Ja, men det er specifikt revisor og advokater, man skal have fat i der. Ja, det er det altså. Ja. Fordi at der skal man tage ud, altså det beror på en konkret vurdering ud fra den pågældende, og økonomien i praksis, og hvad man forventer, og skal man være større eller ej, hvad der vil være optimalt for den enkelte. Ja. Så nævnte du noget om markedsføring sådan i forbindelse med de der gratis kurser, og det er ikke fordi, jeg synes, vi sådan skal tage hele vejen rundt om det, for det kan jeg snakke om fra herfra til sommerferien, uden at blive færdig med det, men har du nogle hovedpunkter, der sådan er værd at tænke over? Nej, altså det, jeg siger med markedsføring, det er jo, at man kan sige, at hvad jeg hører derude, så skal man have en hjemmeside. Fordi når du kigger på dine klienter, så det er det, jeg hører fra medlemmerne derude, så vil cirka halvdelen af dine klienter, det vil være faste klienter, hvorimod den anden halvdel, det vil oftest være shopper. Og man kan sige, at shopperne, de kommer til dig via markedsføring, oftest via hjemmesider, fordi de sidder og laver en googling. Ja. Ja. Så det er helt specifikt Google, der er fokus på der? Ja. Altså, de sidder derhjemme ved computeren og kigger, og så kan man så sige, at det kan også godt være, at de tager den. Altså på Facebook, de fleste praksiser derude, de har jo også en eller anden Facebook-side, kan man sige. Og nogen,
finder måske vej, fordi der er nogen, der har udtalt sig i dyre, du ved, brevkasser, eller man har set dem i ugeavisen eller et eller andet. Men som sagt, så kan man sige, altså hjemmesiderne, og så for eksempel Facebook, altså der er der mange, der finder vej til dig. Ja. Nu kender jeg lidt svaret på forhånd jo, fordi jeg interesserer mig en del for elektronisk og digital markedsføring og sådan noget, men der er jo nogle regler i forhold til, om man må e-maile folk og sådan noget, ikke? Det er der, og der kan man sige, det må man ikke, altså man kan sige, udgangspunktet er jo, at du ikke må tage personlig, kontakt til en klient, uden klienten, har accepteret, at det må du. Så rigtig mange gange, når du kommer ind på en dyreklinik, så kan man sige, så vil du blive præsenteret med, om klienten vil skrive under på, at du har lov til at så kontakte dem per e-mail. Og når du kontakter dem per e-mail, så skal der jo altid nederst være et link, så hvis du ikke gider det mere, så kan du melde dig fra. Det vil du også se i alle de nyhedsbreve, man ellers får meldt sig til på nettet, ikke? At der, det der skal være det link for neden, så du kan melde dig fra igen. Og man skal have accepteret som klient, at du bliver personligt kontaktet. Ja, okay. Gælder det egentlig, hvis man har lyst til at sende post, altså gammeldags med frimærker og det hele? Nej, det gør det ikke. Men det eneste, man siger, ja, nu kan man sige, ofte så er det jo en assistent, der kommer fra en anden praksis. Og gør du det, så kan man sige, så må man ikke bare sidde og så plukke, hvem man kunne tænke sig i området. Så skal man, for eksempel sende flyers ud til hele Nordbyen, eller hele den pågældende by, eller hele Sydbyen, ikke? Jo. For ikke lige pludselig og så kunne blive bebrejdet en overtrædelse af markedsføringslovens paragraf 19. Det er erhvervshemmeligheder, og der er kundekartoteket fra en gammel arbejdsgiver. Okay. Ja, men man må godt bruge en eftermiddag på at køre rundt og smide flyers i folks postkasser så. Ja, det må man gerne. Okay. Ja, det tager jo lang tid, men det var da interessant. Det tager lang tid, og det er alle postkasser, du skal. Ja. Som udgangspunkt, hvis man har været hos en anden arbejdsgiver i hvert fald. Ja. Det er den sikre måde at køre på, det er alle postkasser, der kommer en flyer i. Ja. Og man må jo også gerne sætte en annonce om sig selv, kan man sige, i ugeavisen, hvis man kunne tænke sig det, med at her er jeg, og jeg kan det og det og det. Eller sætte annoncer om sig selv op i, Netto og Fakta, og hvad man ellers kunne tænke sig rundt omkring. Alright. En sidste ting, jeg godt lige kunne tænke mig at vende med dig, det er jo så Dyrlægeforeningens etiske kodeks. Altså nu, jeg er jo ansat, og så følger jeg jo bare trop for den politik, der er i det hus, jeg arbejder i. Men når man selv styrer, så kan man jo måske komme i uføre, hvis ikke man tænker sig om. Ja, altså jeg anbefaler jo altid, at når man er medlem af foreningen, så orienterer man sig i etisk kodex, kan man sige. Og det, som der sådan er flest, der er nede og så kigge på i etisk kodex, det er mange gange, sådan noget med journalen. Hvad er der med journalen, og hvad skal den her journal? Fordi man kan sige, at udgangspunktet, der er mange klienter, der tror, jamen dyrlægen, han skal der føre journaler. Nej, der er ikke nogen lov i Danmark, der siger, at den dyrlæge skal føre en journal. Men det gør alle jo, kan man sige, i dag. Og så kan man sige, at man har klienten så ret til at få en kopi af journalen. Det er der nogen, der tror, fordi det, man kan jo søge aktindsigt hos sin egen humane læge, kan man sige. Og nej, altså journalen er dyrlægens ejendom, men etisk kodex siger jo så, at det er god kutyme, hvis klienten ønsker at udlevere en epikrise af et eller andet forløb, så får de det. Og det er også, god kutyme at oplyse, hvis man skifter dyrlæge, så hvis den nye dyrlæge så henvender sig til den gamle, så får man en kopi af den her journal, altså for at kan behandle dyret optimalt, ikke? Ja. Og det samme kan man sige, det vinder jo mere og mere frem, heldigvis kan man sige, med sundhedsforsikringerne på kæledyr. Er det selvfølgelig naturligvis også god kutyme at så oplyse, give en epikrise til den sundhedsforsikring, der nu ønsker et eller andet oplyst. Ja. Når man sådan slår sig ned som ny, så tager man jo formentlig, eller forhåbentlig kan man sige, markedsandele fra dem, der ligger tættest på. Er der noget i kodexet om det? Nej, det er der ikke. Altså, man må jo nedsætte sig hvor som helst. Ja. Der er jo ikke noget med, fordi der ligger en dyrlæge på det gadehjørne, så må jeg ikke være på gadehjørnet overfor. Nej, så vi er alle sammen jo sådan i fri konkurrence, jo selvfølgelig i forbindelse med konkurrenceloven og den slags. Det er liberalt, det er jo, kan man sige. Så ja. Ja.
Det eneste, jeg siger, det er, at man skal selvfølgelig være opmærksom på, altså hvis nu man vil til at drive dyrlægepraksis hjemmefra, eller man finder et eller andet lokale, hvor der ikke har været dyrlægepraksis før, jamen, så skal man naturligvis lige sørge for at få taget en kontakt til kommunen for at høre, om man må drive dyrlægepraksis enten på sin egen hjemadresse, eller i det lokale, man nogle gange har fået, så man ikke begynder de store investeringer, hvis der er en eller anden servitut, der siger, at der ikke må drives. Altså, drivstyrlig praksis på den pågældende matrikel. Ja, så der kan være noget lokalplan og den slags, der ligesom spiller ind. Ja, det jeg har for eksempel hørt, der har været nogen i nogle byer, hvor man siger, at der er det kommunens vurdering, at der ikke, at de mener, der er for meget støj, for eksempel for hundene, de vil gø for meget og sådan noget. Så det må ikke ligge ved siden af de erhverv, som man ellers, du ved, der ligger. Der har jeg hørt, der er der nogen, der er kommet i klemme. Ja, okay. Og det samme kan man selvfølgelig sige, at hvis du bor i et tæt bebygget villakvarter, så vil der nok også, kunne jeg forestille mig, være nogle servitutter, der siger, at så må du ikke altså, drive den slags erhverv. Ja. Fordi der kommer også mange biler, du ved, til og fra og sådan noget, ikke? Og der er jo støjniveau også for de dyr og sådan noget, der kommer, ikke? Så der kan man godt have et problem, hvis man bor i et tæt bebygget villakvarter. Man vil drive dyrlæge praksis på hjemme, så klienterne skal komme hjem til dig, ikke? Ja. Hvis du er mobildyrlæge, så er det selvfølgelig noget andet, jo, ikke? Ja, fordi så er du jo væk alligevel. Ja. Ja. En sidste ting, jeg havde i tankerne, det er så lidt i forhold til vagtforpligtelse. Når man starter selv, hvor meget forpligter man sig til i forhold til kollegaerne? Jamen, udgangspunktet er jo, at der er ingen dyrlæger i Danmark, der er forpligtet til at have vagt. Det er der ikke nogen lov, der siger, at de skal have. Du kan så godt, du ved, blive ringet op af nogen, der har et nødlidende dyr, og så er du forpligtet til at tage dig af det i henhold til dyrlægeløfte. Men hovedreglen eller udgangspunktet er, at der er ingen, der er pligtig til at have vagt. Man kan sige, at det er en service over for kæledyrsejerne, at man har det. Så kan man så sige, at hvis du starter op som ny, du ved, og ligger, du ved, telefonrøret på kl. 4, så vil det nok mange steder være lidt ilde set, med mindre du har lavet en aftale med en af kollegerne i nærheden om, at du henviser til dem, når du går hjem. Og så kan man sige, dengang, at der var det, der hed ankenævn for dyrlæger, det er jo nedlagt. Ja. Nu er der jo et klagenævn i Forbrugerstyrelsen, der startede op her 1. oktober i stedet for, at der tager dem. Der ligger der nogle afgørelser på, at hvis man har påbegyndt en behandling på dyr, og man så kommer, du ved, op til weekenden, hvor man ikke har vagt, så skal man have informeret klienten om, har jeg påbegyndt behandlingen, hvis der så sker noget her i weekenden, hvor du ikke kan få fat på mig, hvad gør du så? Altså, du skal informere, om du kan ikke få fat på mig. Ja. Altså, du skal ringe til en anden. Ja, så man skal på en eller anden måde hjælpe patienten og ejeren videre. Ja, eller du skal i hvert fald informere, om man ikke kan få fat i dig. Hvad klienten så vil gøre, altså... Så der er man jo så mange gange nødt til at tage stilling til, og hvem ringer jeg så til, du ved, ikke? Fordi at man kan sige, at de afgørelser, der har lagt, det har været noget med, at du har behandlet for eksempel en kolikhest fredag, du ved, eftermiddag, og så har man ikke kunne få fat på dig, og telefonen har bare ringet og ringet og ringet, og der har ikke været nogen svar på, der har sagt, jeg er ikke, du ved, på arbejde, du må henvende dig til anden dyrlæge. Ja. Så klienten har ringet og troet, man har kunne få fat på dyrlægen med et uheldigt resultat, og der sagde ankenævnet altså, den gik ikke. Altså, man skulle som minimum have en telefonsvar på, om man kunne få fat i en eller ej. Ja. Så klienten vidste, når man står med et akut sygt dyr, okay, dig kan jeg ikke få fat på, så er jeg nødt til at finde en anden. Ja, okay. Men det er sådan, når jeg hører lidt i branchen, så er der sådan lidt to lejre, ikke? Fordi der er nogen af dem, der synes, at det er ret træls at gå og passe de andre dyrlægers vagt, og synes, at det er sådan lidt træls, at de skal holde for efter kl. 16, fordi så laver de små dyrlæger alt det nemme med vaccinere og aflive, og så skal de ligesom tage sig af det sure arbejde. Og så er der den anden lejre, der ligesom siger, at det er bare rigtig godt, at vi får noget forretning ind i butikken her, så det er super, at de henviser til os uden for åbningstiden. Så der er sådan lidt forskel på, hvordan kollegaer opfatter det. Men at der er ikke nogen sådan vejledning i, hvordan man sådan opfører sig på den måde. Nej, altså det jeg siger, det er, at jeg synes, at det er god kutyme, når man starter op, så henvender man sig til de dyrlæger, der er omkring en med, her er jeg starter op, og man måske, du ved, hvis man er, du ved, sig selv eller to dyrlæger, så ofte, så kan man jo ikke alt. Altså, branchen går i retning af, at man bliver mere og mere specialiseret, så hvis der er nogle bestemte ting, man ikke laver, at man så kan få et samarbejde med de andre om, okay, du ved, hvis jeg støder på de og de ting, er det så i orden, jeg henviser, du ved, til dig.
Simpelthen for, du ved, altså få noget, du ved, kollegialt, altså i området. Ja. Og i den forbindelse, så vil det selvfølgelig også være nærliggende, hvis man ikke selv vil have vagt, at man så, du ved, snakker med de andre, og man så kan henvise til dem. Og jeg kan så sige, at PDA, de praktiserende dyrlæges arbejdsgiverforening, at de vil her i 2016 komme med en kampagne rettet mod kæledyrsejerne vedrørende vagt, at man vil gøre kæledyrsejerne opmærksom på, om de anvender en dyrlæge med vagt eller ej. Fordi hvis de har en dyrlæge, der ikke har vagt, jamen, så er de nødt til at tage stilling til, hvad de så vil gøre, hvis dyret bliver syg uden for åbningstid. Ja. Ja, det stiller jo så også et krav til, at vi som dyrlæger jo informerer godt om, hvem man så skal have fat i. Men det er jo så også det, du sagde. Og simpelthen fordi, at man kan sige, altså, der er jo nok nogen, du ved, at der vil være utilfreds med den kampagne, og der er forhåbentlig også nogen, der vil blive glade for den. Men altså, den er relevant at tage hul på. Ja. Først og fremmest vil jeg gerne lige sige tak til Annette Willum Pedersen fra Dyrlægeforeningen for at have stillet op til interviewet her. Og du skal også have tak for, at du har brugt din tid på at lytte til interviewet her. Jeg er som altid meget beæret over, at du vil bruge tid sammen med mig og lytte til det indhold, jeg producerer for sendt ud her. Jeg har lavet nogle noter, som sagt, som er over på hjemmesiden, og du kan finde dem på sivp.dk/ og så et femtal. Og det er noterne til den her episode. Du kan også finde andre episoder af den her podcast på igen sivp.dk/podcast. Der kan du finde de andre. Jeg håber sådan på lidt længere sigt også, at jeg kan få det ind i iTunes, så det bliver sådan lidt en spændende udfordring for det nye år, og en af mine målsætninger også for det nye år. Og så allerede nu kan jeg så sige, at vi har et nyt meetup i planlægningen for 2016 i København. Tidligere har vi jo altså holdt meetups i Vejle og i Odense, og det har været enormt hyggeligt og også velbesøgt. Det er ganske uforpligtende, det er meget fredsomligt, og der er ikke nogen dagsorden eller noget andet end at jeg prøver at finde en dato og en café, hvor vi kan mødes, og så møder vi op. Det er sådan ved syvtiden om aftenen og køber en kop kaffe eller et glas øl eller hvad det nu lige bliver til, og så sidder vi og snakker, og nogle gange så snakker vi så om børn og opdragelse, og vi snakker også veterinærfagligt og prispolitik og chefer og selvstændigt arbejde, og nogle gange snakker vi om sport, ikke at jeg så ved så meget om det, men det er sådan lidt, hvad der falder os ind. Og de næste datoer og steder og sådan noget, dem kan du se også på hjemmesiden på sivp.dk/meetup. Og det næste, det kommer altså til at ligge den 28. april i København. Jeg prøver at se, om jeg kan finde et på Fyn eller i Jylland, også der i løbet af foråret 2016. Men der er i hvert fald planlagt et til der slutningen af april. Og hvis du hører det her efter det, så prøv også at gå over på hjemmesiden der, fordi der er helt sikkert nye meetups planlagt, som du kan skrive i kalenderen. Altså på sivp.dk/meetup. Så det var ordene for den her gang. Igen tak fordi at du lyttede med. Vi høres ved næste gang. Og husk, if you want to move fast, move alone. If you want to move far, move together.